sammen og vink om den her video. Den her video bor nok søvne, men min brune kanin tænker, hun er død i lørdags. Og ja. Og det er jeg rigtig ked af, men nu vil jeg fortælle jer, hvordan det skete, og hvor gammel hun blev, og andre ting om hende. Men det skete i lørdags, som sagt, om, jeg tror, at hun døde om natten. Fredag, nej, natten til fredag til lørdag. Så var min mor ude at kigge der om fredag morgen. Nej, undskyld, lørdag morgen. Og fordi klienterne, de er udenfor i udbrud. Og det er måske, det tænker jeg nok lidt for koldt, men ja, det vil også tænke her bagefter det skete. Det var lidt dumt, at vi øvede her på måde så lang tid, hvor der var koldt og regnvejr. Men så gik hun ud og kiggede til dem, og så så hun Twinka. Jo, sådan helt lang, og hende sådan, helt sådan på en mærkelig måde. Og hun havde åben øjne, mærkeligt nok, men hun gjorde helt stille. Og så da min mor sådan kiggede ind til hende, så hun var død. Og så var min mor helt nødt til at sådan, få hende op, og så kunne hun mærke, at hun var helt stiv. Så hun har ikke der hele natten. Det er ikke kun i der. Det var hele natten, for hun er helt stiv. Og vi mistænker lidt, at det måske er, hun frøs igen måske. Men vi håber ikke på, at det sker, fordi så vil det måske ske Maria. Men det ikke ske endnu. Vi tog heldigvis ind lige efter, vi havde begravet Twinka. Så hun har det fint nu, hun er så ikke et ked af det og sådan. Og ja, hun er ikke sådan gisse hoppia, som hun peger. Hun går lidt rundt og ked af det og ja. Og hun er inde for sit bur, og hun har fået grønkål, som hun elsker. Så må på Maria snart, for det er godt, gik det. Ja. Og ja, så gik hun jo ind, og så det var der om morgenen, jeg tror det var ved 8-tiden eller 9-tiden om morgenen. Jo, jeg er min seng. Og ja. Og da jeg fik det at vide, begyndte jeg bare at græde, fordi Twinka var en af mine yndlingskaniner. Og hun var den allerbedste kanin, jeg nogensinde har haft. Og det blev jeg lidt ked af det over, fordi Twinka var en af de bedste kaniner, jeg har haft. Hun var den sødeste og den nemmeste. Og ja, og hun var god til mange ting. Men Twinka nåede at blive 5 år gammel. Og vi har haft hende i 3 år, tror jeg det var. Så ja, det er et sævnligt. Og jeg har ikke sådan kunne tænke på andet. Vi har ikke fået noget nyt endnu. Jeg har pænt om at få et hamster. Fordi det kunne være sjovt at få et hamster. Så, som der kunne være mit egen. Og så Maria kunne være Sabrinas. Så fordi jeg hamster søde og det og dat. Men min mor kigger efter det. Måske får jeg det. Og hvis jeg får det, så skal jeg nok gøre nogle videoer om det. Krydser fingre, fordi det er en stor drøm. Altså det er noget jeg lige overhovedet sådan har tænkt, jeg gerne vil, men jeg synes det er stadigvæk en stor drøm nu. Ja, men ja, jeg er rigtig ked af det stadigvæk lidt, altså ind i hjertet og sådan, ja. Om lidt viser jeg hendes grav, fordi vi har begravet hende og håber på, at hun stadigvæk er fin derude. Men ja, tænker jeg bare en dygtig kanin. Hun var god til at hoppe, og hun var god til at løbe hurtigt, og hun var god til og så var hun god til at hoppe op på mine ben og andre ting, når vi var på trampolinen. Og ja, hun var god til at løbe ting. Og jeg har mange af de der videoer, har jeg på en PS herop. Nej, ikke en PS, men videoen er herop. Jeg kunne også lave en PS med videoer med Twinka, men ja, nogle af videoerne er deroppe, så kan I se dem, og så kan I måske tænke, når det Twinka, og alt det og det. Men, ja. Men, ja, jeg skal ud og vise den grav. Eller jeg viser den grav. Her er Twinkas grav. Og den er stadigvæk sådan fin endnu. Eller en dum flyvemaskine. Nå, men jeg har ikke nogen grene for et grantræ. Nogle grundigheder, fordi så ved man, at det er en kanin. Og så er det nogle vinderdækker, og så de her bånds, det ved jeg ikke, hvad hedder. Og så en sten, for man ved det. Og så de her, ja. Men jeg kan også andre
vores dyr her i jorden, lidt, og ved bare ikke hvor. Men ja. Det her er hendes grav. Og her er Jegården fint. Hun er nok oppe i himlen sted her og kigger det her til her. Her er Jene Maria. Og du har det fint, når jeg går smager. Jeg er stadig ked af det. Se. Jeg gik hende hen på min grundkorn til mig også, hun andet havde spist det. Du elsker grundkorn, ikke også? Jeg har bare ikke spist noget, som går underhøjet. Yes. Kom her. Ja. Nej. Det er godt, vi kan se her. Det her det er Maria til jer, der er nye. Og en brun, hun var herinde. Nu er der ikke mere, ikke også? Ja. Hun kan godt genkende en skur. Men har det fint, ikke også? Du var meget mere ked af det i fredags, når i jottes. Ja, du er glad for, at du kom ind for at få grønkund. Ja, nu siger vi farvel til dig igen. Nu vil jeg sige tak for at se med. Håber på den her video. Håber ikke på, at I sådan synes, du var en forstående video. Fordi I ser om det her lidt særligt på at vide, ser for mig, når jeg sådan rent skidt ind. Har det højt, men ja. Når I får et nyt dyr, som man nok bruger en hamster, så skal jeg nok få lavet videoer det sammen af den. Og det glæder mig til, at vi nu får den. Det håber jeg. Kryds fingre, som jeg sagde før. Men smider jeg ikke for Tinkas skyld, og så give hende her og Jykke op i himlen og give hende kærlighed og fred og hende op i himlen. Så det, det vil gøre mig og Tinka rigtig glad. Og så smider mig gerne jeg ikke. Fordi ja, så, altså jeg filmer også over min computer, og som I nok kan høre, så er videoen også, ja, og den er også meget bedre, end når jeg filmer på min telefon. Altså, de der små klip lige udenfor, de finder jeg med telefonen, så måske kunne I høre forskellen på lyden der, men jeg overvejer at begynde at filme med, over min computer. Så baggrunden skal nok vende til, at jeg bruger den her baggrund i stedet for ved min seng, fordi min computer lyder meget bedre og højere, og det er også lidt nemmere i stedet for, at jeg skal sætte stikken fra min telefon ind i computer, og så forbinder det over på den måde, eller video på den måde. Kun hvis jeg skal filme noget udenfor eller andre steder. Så bare skal sidde og snakke, kan jeg godt bruge min computer. Hvis jeg kan filme andre ting, så er jeg nødt til at bruge min telefon. Men jeg kan ikke bedre lyd, desværre. Men det kan jeg gøre noget ved. Og ja. Men vi ses. Jeg elsker jer højt. Husk at jeg ikke er subscriber, så kom til. Husk at jeg sidde med, at du skriver pænt og snakke pænt. Jeg elsker jer højt. Og vi er så tæt på de 200. Gå selvfølgelig ned og subscribe for at hjælpe mig på de 200. Og det er helt gratis og nemt, og så kommer du med. Og så kan I se mine videoer så hurtigt du kan. Og når det vil. Hej hej. Jeg ønsker jer. Håber I har en god dag. Og haft god ferie til jer der har ferie sidste uge. Og ja. Håber jeg bare har haft en god dag. Hej hej.